Velkommen til Flora Frankfri planteopbevaring. Her har vi det, der hedder en pelargonie. Det er også kaldt geranium. Nogle kalder dem duftgeranium i forskellige farver. Det her det er en, jeg har købt til 30 kroner for 3 år siden. Nu er den vokset så stor her. Med eneste år har jeg klippet den ned, og nu er den ret tør, og det er med vilje, jeg tørrer den ud her om efteråret. Det er så vi viste, det er, at man grovbeskærer den simpelthen, klipper den godt og grundigt tilbage. Man lader 2-5 cm af den gamle stamme være på. Så man klipper simpelthen ind til pottekanten hele vejen rundt sådan her. Planten den har fået en lille smule frost, så det kan jeg altså godt holde til et par graders frost. Og hvis man kigger her, så kan man se, når sine pelargonier de er grønne herinde der stadigvæk er grøn saft, så er der liv. Hvis de er visne som det her, så er det dødt. Og alt det døde materiale skal man klippe helt ind til. Men det grønne her, som man ser spidsen her, når man klipper hele tiden, så bliver det simpelthen grønnere og grønnere, og så er der liv. Og det kan man også gå ind og kigge her. Det her det er en gammel stængel, kan du se. Der klipper man hele vejen ind her. Nu er jeg lidt hårdere ved den, for jeg ved, den skyder ud igen til foråret. Alt det er ny tilvækst på en sæson. Og der kan du se, at alt det grønne væv her, det er ren og skær. Hvis de bliver brunlige vævne, så skal man klippe dem længere ind. Og det er bare supervare det her. Det bliver rigtig flot til foråret. Den vokser simpelthen de her 30-40 cm hele vejen rundt. Og så er det en af de der pelargonia-sorter, som kan tåle at tørre. Det er fordelen ved geranium her. Tak for det.